til vores show i 2023. Hvor vi besøger hele 10 byer med vores helt nye underholdningsshow. Så hvis det er du, eller hvis det er, du kender nogen, der er fan af YouTube og eller gaming, så det her er altså det perfekte julegave. Få mere information ind på osmodjer.dk.